Her ser du kørestolen Velocare EasyGo 12, som er en kørestol med små hjul. Kørestolen er nem at folde sammen. Du starter med at tage de 2 fodstøtter af. Herefter kan du folde halvdelen af ryggen ned. Du trækker derefter op i sædet, og herefter skubbe stellet sammen. Når kørestolen er foldet sammen, fylder den ikke meget, og du kan lægge den ind i bagagerummet på en bil. For at folde kørestolen ud igen, trækker du stellet fra hinanden og vipper ryggen op. Til sidst monterer du de 2 benstøtter. Det hele gøres uden brug af værktøj. Kørestolen har 2 skubbehåndtag, som en medhjælper kan bruge. Bremserne sidder placeret ved de bagerste hjul. Det kan enten være en medhjælper, der bremser kørestolen, eller også kan brugeren i kørestolen selv bremse den. Armlænene kan vippes op, så det er nemmere at komme ind og sidde i kørestolen. Det er let at gøre. På hver armlæn er der en lille polstret pude, som gør, at det er behageligt at have underarmene liggende herpå. Det er nemt at tage benstøtterne ud til siden. På den måde får du fri adgang til at sætte dig i kørestolen. Du kan også nøjes med blot at vippe de 2 fodplader op, og herefter sætte dig. Ved de 2 baghjul er der en tredje pedal, som gør det lettere at få kørestolen op over f.eks. kantstene. På bagsiden af ryggen er der en lille lomme,